Hej venner. Tak for liven i går. Det var en fantastisk session, og jeg blev vildt overrasket og glad med at se alle de her gamle kendte ansigter. Vi startede jo med den her zone hernede, som vi havde forudset os, at vi skulle trade på. Den her zone hernede. Dog så begyndte den jo at gå op og sådan nogle ting, og så valgte jeg så at lave en entry heroppe i det her niveau heroppe. Et eller andet sted lavede jeg en ny entry, fordi jeg tænkte, så kommer den sgu nok ikke tilbage i den her zone her. Jeg lavede en entry, og den gik lidt op, og så begyndte den altså at gå ned. Så jeg lukkede den igen. Jeg lukkede den i går aftes med et mikroplus, mini plus. Så jeg gik tilbage, fordi mit stop loss lå heroppe. Jeg havde sat min entry ind her. Så jeg gik altså tilbage til udgangspunktet, som egentlig var det oprigtige, og det udgangspunkt, man som ofte skal forholde sig til. Man skal lade være at lave om på de her ting her, men det gjorde jeg altså i går, og det skal jeg lade være med. Jeg skal holde fast i min første beslutning. Det der er fedest ved denne her måde at trade på, det er, at næsten altid holder det her stik med de her stærke supply and demand zoner. Så man skal ikke afvige fra sin første analyse af de ting, som oftest, så er det også det rigtige. Vi har set, at den har reageret så kraftigt heroppe flere gange med wicks og alt muligt i den her supply zone her, og fået en del afvisning, og den kommer også op igen og får noget modstand, men i dag kommer den til at bryde igennem. Jeg forventer, den kommer op til denne her orderblock, helst op til det her niveau her, vil jeg gerne sætte den op til, og det er jeg ret overbevist om, at det får vi så lov at se i dag. Så, men altså, jeg har flyttet mit stop loss lidt op. Jeg vil så sige, at lad være at flytte jeres stop loss for højt op, hvis I stadigvæk er inde i traden. Det ved jeg selvfølgelig ikke, om I er. Men jeg lavede jo en re-entry igen i går aftes ved 19-tiden. Der lavede jeg en re-entry, da den var nede her. Og så lavede jeg en re-entry i den her OB, den lavede. Så jeg hoppede ind igen i min trade omkring klokken 19 i går aftes. Lukkede den her ved 17-tiden cirka deromkring. I et mikroplus hoppede ind igen og er i fin profit nu. Og den er også kommet godt og grundigt op, og nu har den lavet et mere clean bevægelse. Den har kørt over hele natten, så super fint for det. Men jeg forventer i hvert fald også, at den kommer op som minimum op til den her. Jeg vil lige placere en alarm heroppe i forhold til det her niveau, men jeg er ret sikker på, at vi skal herop. Så jeg vil bare sige, at tak for en fed live i går, og fantastisk price action alligevel her i løbet af dagen. I går var det noget værre. Juks, den gik op og gik ned. Den kunne ikke rigtig finde ud af, hvad den ville. Men heldigvis til sidst, så fandt den retningen. Og det er jo det, NAS nogle gange gør. Den laver nogle lange, ubeslutsomme wicks, og det skal man altså ikke være en del af. Så det er hellere bedre at lukke den ud, eller lukke den af, og så lave en ny re-entry, hvis man stadigvæk tænker, at den har den retning, man nu havde forudset. Så det var jeg jo så overbevist om, at vi skulle, og jeg kan også se, at vi får den retning fortsat i dag i hvert fald. Så super nice for det i hvert fald, og ja, tusind tak for I mødte op i går, og så vil jeg selvfølgelig ønske jer alle sammen en skøn weekend. Det er jo fredag den 20. februar. Jeg vil ønske jer alle sammen en dejlig weekend, og så ses vi kampklar og friske til i næste uge mandag til nogle nye fede setups og nogle stærke handler. Ha' det rigtig godt.